Hey YouTube, Niklas her. Vi lavede en video lige før, men laggede, så det var lidt irriterende. Så, men vi nåede i hvert fald så langt. Bare sådan noget, så den kommer ikke ud, det er lidt irriterende. Men vi laver en ny. Jamen, for du mangler et stykke iron at lave om. Ja. Jamen, vi har ikke noget kul. Eller nej. Vi spiser marmelade. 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 Vi har heller ikke noget træ. Jeg tror bare lige hurtigt, jeg går ned og finder noget. Så prøver jeg at lege med en creeper. Nå, det er den der bukkede. Dags. Finder lige hurtigt noget. Der er ingen monster her, det er jo kedeligt. Nå, der var et. Der var 3. Læg. Sådan der. Det er godt. Ej, jeg kan ikke finde noget. Lige ved gris der, de stikker ind, når man slår dem. Det gør zombier ikke, de går bare mod en. Ja, og du døde. Ja, jeg håber ikke, du har noget vigtigt på dig. Iron. jeg havde ingenting på mig. Jeg dræber bare den her zombie for groft, mand. Jeg kommer lige op. Det er svært. Nej, så døde jeg ikke. 8 stykker. Sådan der. Døde. Mangler bare skelettet. Au, ej. Lag. Det er jo kun et bone med sådan noget. Jeg har 8 skeletter. Deres pile, de skyder ikke så tit pile afsted. Man bare slår på dem ikke mange gange. De skyder en pile. Hvorfor fik noget kul? Ved jeg ikke. Det er dig, der miner i den her server. Ja, jeg har kun 9 stykker iron. Men altså... Det ligger jeg i ovnen. Ja. Okay, jeg har 2 stykker bone mere. Skal vi så... Okay. Kun en ting til dig selv. Selvoptaget unge, mand. For man kan ikke komme op. Jo. Det er fordi vi kun havde nok til en til mig. Nå. Jeg går ud og dør. Hvad? Jeg går ud og dør, jeg har ikke særlig mange HP. Jeg kan godt dø en creeper. Der ved jeg det. Det var ikke det. Hvor var det henne? Det var langt væk. Så det spawn. Det er så ikke så langt væk, men alligevel det spawn. Jeg har en sapling, og jeg er ikke bange for at bruge. Den døjer. To saplings! Dø. Jeg leger med creeper. Danser med creeper. Jeg burde skrive en bog om det. Edderkop. Kom her. Dø. Æg. Æg har første ret. Løb for livet. Så var jeg sådan prøv at sætte lige nogle huller, så man ikke står der, og en der. Så er det tilbage igen. Det var dig. Jeg troede, det var en zombie. Tror du, en kageman er en zombie? Det kan da godt ske. Kageman, der spiste en ånd, blev nu hjemsøgt. En djævel. Jeg kan ikke lide de skeletter. Der er mange zombier her. Ej, gå væk. En gris, han sej. Au! Ham der, han får da ikke særlig godt morgen. Hvad fanden får han til morgen nu?
Der er der et træ. Fuck læk. Det er din egen server, der står og siger, det lækker. Ham der, han får ikke engang særlig meget som med. Au, for fanden. Creeper. Men til gengæld får han undervisning i bueskydning. Han rammer godt. Der er mange. Au, nu væk. Altså, jeg gider ikke slås med dig. Au. Når du beder, så må vi til. Nå, skal du blive ved, hva'? Jeg har et... Ej, jeg kan ikke lide det. Løb! Frød, jeg har et halvt HP. Run, bitches! Så se om vi kan finde noget græskost, det er altid godt. Frød, jeg har et halvt HP. Daus! Jeg kommer bare på siden af et skelet, så med det samme jeg slår den, så vender den sig om. Man skal løbe 5 meter, før den skyder et skud, den der. Nej, creeper. Ja. Run, bitches. Wow, meget. Enderman, det vil jeg lege med. Er det okay? Ja, bare ryk på. Hvordan jeg gider ikke for dig. Det gør jeg. Altid sjovt at lege med. Ej, jeg kigger på den, og så... Ej, hvor er den nederen. Der er den. Jeg vil slå den, så løber jeg væk. Giv mig et græskar. Græskar. Jeg ved, om den egentlig kan. Wow, den er bare omringet af zombier og spiders, mand. Kun jeg. Hvad vi leger med dem. Kom. Ja, se ham der, han får da ikke særligt. Han får ikke noget godt til meget, kan jeg tro. Turde ikke engang slås, hva'? Så mamma. Ja, jeg tror, jeg er så sej, hva'? Spiders. 2 spiders. Shit, han får nogle slag, han gør, mand. Også var. Jeg har 2 spiders og en zombie, efter jeg har et halvt. Der er bare en, der vil slås. Du er død flere gange, Enderman. Spiser måltid. Kom her, Enderman. Au. Hey, der er en Enderman. Skal jeg lege med ham? Ja, ham har jeg allerede leget lidt med. Au! Ham der han er sej. Højbenet firkant, mand. Tændstik, mand. Shit. Styrelse. What the? Kom så. Nej, mit spin. Enderman. Nå. For nu stopper den. Vi ses YouTube næste uge. Hey.